Simulu. Good dog. Har du også udfordringer med din hund? Det har de fleste. I større eller mindre grad. Det ved jeg godt. Prøv at høre, jeg vil super gerne hjælpe dig med det. Og det er egentlig ganske, ganske simpelt. Du skal kun gøre 8 ting. Og de her 8 ting, dem skal du være rigtig god til. Når du er rigtig god til dem her, så bliver din hund rigtig god til dem. Jeg skal nok komme ind på, hvad det er for 8 ting. Og jeg skal også nok komme ind på, hvem jeg også her er. Cheferhund. Grå chefer. 2,5 år. Og jeg skal træne ham i 28 dage. Han har jo selvfølgelig også en masse issues. Han har også nogle gode ting. Det har alle hunde. Det har han også. Men han har nogle issues, som faktisk ikke er særlig cool. Og dem skal vi selvfølgelig have løst med de her 8 forskellige ting, som jeg godt vil fortælle jer lidt om. Og så kan du sige, prøv her, du står og snakker af helvede til, at du kommer ikke frem, og du har ikke tålmodighed til at egentlig lytte den her video færdig. Nej, prøv her, så kan jeg ikke hjælpe dig. Jeg er ked af det. Fordi så kan du heller ikke træne hund. Fordi hvis du ikke har tålmodighed i dit liv, så kommer der ingen vejen. Så er du klar til læringen. Og så er ligeglad med, om det er hund, du træner, eller nogle andre ting, du skal lære. Har du ikke tålmodighed, så kommer det ikke til at ske for dig. Jeg er ked af det. Så har du ikke, får du ikke succes. Nå, tilbage. De her 8 ting, som jeg kommer ind på, som du i øvrigt kan følge ind i vores online hundetræning inde på vores hjemmeside, ikke? Der kan du være medlem, og så kan du se alle de her ting. Der viser jeg det også ned i små detaljer. Og I kommer også til at kan følge ham her fra februar af. Der kan I også, fordi at det er, han skal være her i 28 dage, så vi filmer ham både på engelsk og på dansk. Og det danske kan I jo selvfølgelig følge med i, det er klart. Han har de her udfordringer, han jagter alt. Han jagter støvsuger, han jagter koste, han jagter biler, han jagter... Når først de jagter, så jagter de næsten hvad som helst. Og han, der findes ikke den ting, han ikke jagter. Og så kan du sige, lige nu jagter han jo ikke. Nej, nej, vi er ude i en stimuli, der er ingen stimuli er i jo. Altså, vi er bare på en grøn mark. Der er jo ikke alle de her udfordringer. Så har han også en anden lidt irriterende ting, som de fleste synes er irriterende. Det er, at han er sur på andre hunde. Altså som i, du ved, jeg skal komme efter dig og lave udfald, og det kan godt virke aggressivt, når han gør det. Det skal selvfølgelig også på plads. Løses det med de 8 ting, som vi laver? Ja, det gør det. Han har ikke alene hjemmeproblemer. Overhovedet. Men hvis din hund har det, så løser det også med de 8 ting. Så kan man sige, hvordan fanden kan skide 8 ting og øvelser gøre, at det er, at min hund kan få løst de næsten alle problemer i hele verden, eller udfordringer? Jo, det er fordi, at der jeg bruger et system, som hedder RESOM, og R-E-A-S-O-M. Og det her system, altså træningssystem, det er lidt anderledes end de fleste andre, fordi at det står... Det er anderledes end alle andre. Det står for på engelsk reward, energy and state of mind. Oversat til dansk. Beløn, energien og sindstilstanden. Godt. Og det handler altså ikke kun om hundens. Det handler også om din og min. Og hvis ikke vi har den, hvis ikke du har den, den her sindstilstand, hvis ikke du har tålmodigheden, hvis ikke du har den rigtige energi, ikke energien, men den rigtige energi, når vi belønner, så får du det ikke. Og sådan er det. Og sådan er det med det her. Til gengæld, det du får ud af det, det er, at når du og jeg ved, at det er, at vi skal belønne for den rigtige sindstilstand inde i hundens hoved, altså slap af og være og alle de her ting, så kan du få det til at lykkes. Fordi du skal lige være god. Du skal lige være en god lærer selv, før du kan lære din hund det, ikke? Så det skal du også lige arbejde lidt på. Så det her, det er altså ikke sådan en tryllekunst eller sådan en quick fix, hvor du lige siger, det kan jeg lige gøre på en halv dag eller på en uge, eller hvad ved jeg. Det gør jo ikke, at tingene bliver færdige. Men vi ser jo inde i vores gæstebog, der er flere tusind mennesker derinde. Og så er der nogen, der skriver, ja, uge 43, nu er vi jo, hvad, 2 eller sådan noget, ikke? Uge 43, der startede de på det her, og nu har jeg kommet der. Det er cool. Det har så taget siden uge 43 og så frem til nu. Andre har trænet, ved jeg, siden sommer med hensyn til bang bang, nytårsaften. Det lykkes nu. Det er cool, det er fedt. Det tager tid, det tager lidt tid. Fordi inde i vores hjerne, inde i din hjerne og min hjerne, skal vi forstå det her state of mind, det her reason, det her energien og hvad for en energi. Nu skal jeg prøve at vise jer, hvad I godt kender, som han garanteret godt kan. Jars, kom. Skal I se her. Så siger jeg, sit til ham, sit. Den energi, han er, så prøver han en anden løsning, så lægger han sig. Der vil de fleste give ham en godbid, enten for sittet, eller at han har lagt sig. Altså 1 eller 2, ikke? Det kunne aldrig drømme om. Han gør også det rigtige, kigger op på mig.
Men jeg kan bare mærke, at hans sindstilstand, den er ikke på plads. Han er ikke... Så hvis jeg belønner nu, som du kan se tusindvis af forskellige videoer ude på Google og YouTube. Hvis jeg gjorde det, så er det også det, jeg får. Og I kan se, nu har han slet ikke tålmodighed til at blive liggende, fordi fuck Henrik, du var lang tid om at give mig den der godbid, og du gav mig den slet ikke. Og se, nu render han efter sin hale, ikke? Prøv at høre, det er jo heller ikke særlig cool, vel? Jeg tager ham lige ud af det. Ja, også kom. Sådan der. Kom her, sæt. Lige bliv, fordi at, nu har han lige fået det her ned omkring benene, ikke? Det skal vi lige have ud igen. Kom her, dreng. Ja, kom her, skat. Kom her. Ja, kom her. Det var godt. Lige sådan der, ikke? Det er ikke alt det her ind om benene, vel? Nå, men hele ideen var jo, at det var, at I godt kan se. Jeg siger lige til ham, at det er i stedet for, fordi han bliver ved at rende rundt efter sin hale nu, ikke? Kan du se her? Ja, så smider jeg bare lige en godbid. Vi er jo ikke gået i gang med at træne med ham endnu, så jeg smider bare nogen. Simpelthen for at undgå, at det er, at han løber rundt i ring. Og I kan godt se, når hun løber i ring, så er det altså heller ikke cool, vel? Tilbage til, hvorfor vil jeg ikke belønne ham for at sidde der og kigge på mig? Han gør jo det rigtige. Det skal vi så bare lige beslutte os for, om han har. At jeg siger sit, er for mig ikke det rigtige. Det er kun en halv løsning, eller en tredjedel af løsningen. Det er, at han skal sidde med røven nede. Det andet er, at han skal... Altså, lige slappe af. Og så få den her... Egentlig bare lige kigge lidt væk igen. Og så kigge tilbage til mig med den samme sindstilstand. Så får han en godbid. Og det er ikke nemt. Forstået på den måde, at I er vant til at gøre noget andet. Og det kan jeg godt forstå, fordi det har vi jo set 1000 millioner gange. Men det her system, altså den her metode, viser bare, at der er vi for hunden i balance. Hunden i ro på. Og som sagt, så kan I følge ham her inden for februar måned, ikke? Altså midt i februar. Jeg er også her. Hvordan er jeg egentlig træner ham op? Og nu kan I bare se, hvordan han egentlig er. Han er jo slet ikke til stede. Altså han er der jo bare. Han skal også alle de her ting gå pænt og alt det andet. Nå, de her 6 øvelser. Nu siger jeg 6 og ikke 8. De her 6 øvelser, det er de basale 6 øvelser. Det er, at hunden skal kunne sidde ved siden af dig med ro på, slappe af i snor og bare være der. Helt ro på. Det er den ene. Nummer 2, det er target. Det er, at hunden den skal trykke dig på din håndflade. Du kan se det inde i vores online træning. Nummer 3, det er en øjenkontakt, hvor hunden tager øjenkontakt til dig. Men igen, ikke med det her. Overhovedet ikke. Ro på, lad være med det. Og nummer 4, følg efter mig, altså lær at gå pænt. Og nummer 5, det er en nej-øvelse, hvor det er, vi siger til hunden, nej, jeg vil sige lavkage, så det er fuldstændig ligegyldigt, hvad det er for et ord, jeg bruger. Fordi det er fuldstændig ligesom sæt, stå, dæk og komme, ikke? Den her lyden, nej. Den 6. øvelse, den bliver øvelse. Godt, det var de 6 øvelser, sådan helt kort fortalt. Dem kan I se derinde. Den 7. og den 8. Den 8. er ikke en øvelse, men den 7. det er jo den her impulskontrol. Nøj. Hvad betyder impulskontrol? Ja, det betyder, at man kan kontrollere sin egen puls. Det betyder, at når der sker noget, at du kan kontrollere, hvad det, der skal ske i den der henseende. Og så er det noget med tålmodighed at gøre. Fordi hvis du ikke ejer tålmodighed, hvis du kan træne tålmodighed, hvis du kan træne med det her, så får du en hund, der gør sådan her. Når den laver den rigtige øvelse. Du, sit. Ja. Stå. Ja. Dæk. Dong. Så får du sådan en hund, der hele tiden skal være i under kommando, for at den overhovedet gør det rigtige. Det vil sige, den skal 24-7 være i kommando, ellers så dur det ikke for dig. Og vores hund er altså ikke en træningshund. Heller ikke dem, der går til træning på sportspladser, andet end bare, når de er der. Så er den jo, ellers er den jo ikke en træningshund. Så er den jo bare en familiehund. Men så husk lige at træne der også, ikke? Der, hvor vi hen, det er, at I kan se, han træsker jo hvileløst rundt. Og ved ikke rigtig, hvor er den der godbid, har jeg fundet den, og hvor mange har jeg smidt, og hvad der er sket, ikke? Men tilbage til det her med, det var så den 7. det var den her med sind, den her med din sindstilstand og, eller hvad hedder det, impulskontrollen, hvor du egentlig lærer at styre, så de ikke gør sådan der, render efter deres hale, som han gjorde der. I så det også tidligere, ikke? Det kan vi jo ikke have jo. Det er jo, jeg skal fange det. Prøv at høre her. Den 8. som igen ikke er øvelsen, siger den bare, som ikke er en øvelse i sig selv. Fordi den øvelse bruger vi i alle, vi belønner den i alle henseender. Det er den her med, og det skal være ægte. Det skal ikke bare være der, det skal være ægte. Hvor den har det her, du ved, ikke? Så det var bare det. I kan se det hele inde i vores online hundetræning. Så nu vil jeg lige starte med, fordi jeg har lige fået ham jo, så jeg vil bare starte med at gå en tur med ham.
hvor jeg ikke stiller nogen krav, hvor jeg ikke siger noget, hvor jeg ikke gør det ene eller andet, tredje, fjerde. Jeg bare tager sådan en 10 meter snor på, som jeg så har rundt om hånden, ikke? Og så går jeg en tur. Og så glæder jeg mig til at se jer. I øvrigt, så kan I også komme ind i vores Facebook-gruppe, der hedder, hvad fanden hedder den gruppe? Den hedder dogvisper.dk, mellemrum og gæstebog. Der er også en masse undergrupper, men det kan I komme til, når I først kommer derind. Så jeg håber, jeg kommer til at se jer. Jeg vil glæde mig til at hjælpe jer med de her ting. Så vi ses. Kom, dreng.